Lige nu, jeg er faktisk ikke færdig med min makeup, fordi jeg mangler mascara og sådan noget. Det er fordi, jeg skal til fødselsdag, så... Ja, det var mit værelse. Det var en lidt anderledes roomtour i forhold til andre roomtours, fordi jeg ikke sådan snakkede. Jeg synes personligt selv, at de godt kan blive lidt kedelige på en eller anden måde. Men hvis I gerne vil have en, hvor jeg går mere i dybden på mit værelse, hvor jeg sådan forklarer... jeg forklarer sådan... Jamen her står jeg ved mit makeup-bord, og det er fra bum bum bum. Hvis I vil have det, så skriv det. Jeg håber stadig ikke at kunne lide den, og skriv endelig, hvis I gerne vil vide, hvor tingene er fra. Jeg skal nok svare selvfølgelig. Så er der ikke rigtig andet at sige, end at vi selvfølgelig snart ses igen.